og velkommen til den her YouTube-video. Og i dag, der skal mig og Lee Gamer gøre dumme ting. Altså, vi ser dumme ting, og nogle gange gør vi også dumme ting. Så her kommer der nogle clips. Hej! Var det også det sidste klip af videoen her. Så håber I nåede videoen. Husk at like og subscribe. Hey, og kommentere, hvis I gerne vil have en tur.